Jeg hedder Søren Malling. Jeg er skuespiller og har lavet en hel del efterhånden de sidste 10 år. Så jeg synes selv, jeg har en erfaring inden for film, som kommer ikke bare mig selv, men andre til glæde. Forhåbentlig da. Jeg har valgt at ville anbefale Trespassing Bergman, fordi at jeg selv meget, meget tydeligt kan huske en af de helt store oplevelser, jeg havde, ikke i biografen, men i fjernsynet, det var Fanny og Alexander, som stadigvæk på en eller anden måde står mejslet ind i bevidstheden. Og den er jo skabt af Bergman sammen med utrolig mange andre ting. Og den her Trespassing Bergman går ligesom, eller forsøger at gå bag om Bergman, men han er her jo ikke længere. Men der bliver opført et hus, stadigvæk mens han levede på en lille øde ø oppe i Sverige. Og der har man bedt en hel masse andre instruktører om at komme og besøge det her hus. Vi snakker blandt andet om Martin Scorsese, der er Woody Allen, der er vores egen Lars von Trier og mange andre store filmskaber. Og man, ligesom, man kredser omkring Bergman igennem de her menneskers oplevelse og opfattelse af Bergman. Og det i sig selv er interessant, når man nu nævner de her navne der, hvordan folk på en eller anden måde meget, meget ydmygt har et forhold til Bergman, som jo alt andet lige er født og opvokset i Skandinavien, som vi føler også som danskere, tror jeg, at han er sådan lidt vores på en eller anden måde. Men det, han er ikke kun vores, han er faktisk en instruktør, en filmskaber, som har betydet, og det er måske overraskende for nogen, utrolig meget for rigtig mange mennesker i hele verden. We leave our shoes where? Just inside the door. There is no dog, eh? Tell me the truth. That's okay, Mom, okay? Hello. It's muy emocionante. That's wonderful that in your library you have a shelf of books about you. I wonder if he read them. I think he did. There's not this light here. Light from here, it's perfect. I loved his sense of theater, the fact that you could have death as a character and talking to people. Du fik svart. Det passer jo best så. I watched almost all of the Bergman films. It was an entire door open on alternative cinema. I don't know why that shot hit me like a sledgehammer. I showed my young wife, Fanny and Alexander. She wept and she said, this must be the best film I've ever seen. So it still worked. He is one of those directors who can do movies where there is not a single joke in the whole movie. I don't see the films as funny. I mean, sometimes an exasperation. It's like, oh, God, don't do that. And they do it. Bergman was just so unafraid. If he wanted something weird to happen in his script, he could just do it. Jeg har skrevet, jeg ved ikke hvor mange hyldestbreve til Bergman. Aldrig fået svar. If you hit me with a question, I might be able to answer. So now I'm at a disadvantage. So this is Ingmar did this for me. Si el cine fuese una religión o el cine es la religión, ese es como la Meca o el Vaticano.